Kast sig muligheder! Hey, dreng op med hovedet! Spiller videre! Godt lige, Christian. Godt løb. Godt. Kom nu! Godt, Christian! Christian, det er godt, kom tilbage det der! Super! Kom bare, drenge! Nicolas og Theis. Når bakken får det, pas på, vi begge to så imod, så det spiller for kort. Okay, vi må også godt lave dybdeløb i gang med.
Dårligt det der, gutter, det er! Skal jeg lige få så kan man bare... Kom nu lidt i gang! Kan man have fokus på de afleveringer der? Hvis man lige på det tjek, nu skal jeg Op lidt på! Du kan få en boldmand, der vinder! og få det, hvis man køber børnebukser. I hvert fald i sportsdelen. Der kommer man også meget til at Han startede, men han lige altså helt op på 90. Det vil nå til op. Ej, det var, man tænkte bare, at der er en bøl hver gang, at den er til toppen, ikke? Ja, kom on, tag det! Kom, vi skal nu ind på! Vi skubber op! Skub op! Fordi det var jo sådan et skiområde, hvor der om sommeren så var ting og sager. Og altså en flaske fransk rød, det kostede 150 kroner, og toiletpapir kostede 40 kroner. Men det er der også sikkert nogle gange op på sit. Ja, jo, det var lidt på... Ja, jeg synes også, det er spændende. Alt for mange penge.
Jo, og så er det 10, at de andre skulle være der 14 dage, men passen er det færdigt. Ja, så det er super arbejde! Der er også til forskel på at kende Kom bare til! Kom bare til! Jeg er vant til at Så spille imod sammen, til rent faktisk at være sammen. Man kan sige, det var en god ferie med at børn. Det var jo bare... Godt, Jeffen! Det var også afslappende. Hvad så, Hvad så, TikTok? Hvad synes du, jammer og piv? Man kan ikke engang mærke din ribben. Nej. Havler. Godt nok, kør på kanten. Sådan der, så for fyr! Fyr! Kom så, Marve. Videre, drenge! Videre! Hey, gutter! Hvorfor? Næste bold! Den sidste kamp, så det også solen, det var så fuldstændig færdig. Man vendte deres lille øjne. Det lille var en, der gik rundt og græd. Det virkede ikke også, så på resten af Altså ikke meget uge, nej. Jeg tror ikke, vi skal planlægge næste gang. jeg sad i det Jeg tænker også, at jeg plejer. Spil bare! Jo, meget undskyld. Jeg er ikke så med det. undskyld. Prøv lige at høre vores. Altså, de har været så flove. Så altså ikke noget med lærer, de fik ikke for øjenkontakt med. Og da vi gik, der fik alle meget travlt med at skulle noget. Nej. Ja. Der vil heller ikke være nogen drikpenge med, så jeg gjorde det heller ikke. Vi skrev også en anden til. Kom op, Oliver! Og den der restaurant på, og vi troede, vi ville sådan lidt... Var det sådan en lang længe? Sådan en gang gård. Vi ringede et andet sted også, hvor der var fuld. Og de havde 2 seatings. Der er ikke plads, der er undtaget for den scene. Ja, nej, ja, det er der. Ja, det Ej, hvor han fyldte den træner der. altså, det var... Og dreng, fortsæt! Da vi kørte fra hotellet der, så kørte vi en bøtte. Så der bare til bøtte. Nej, det gør vi fandme ikke. Da vi kom herud første gang, vi var lige ved at tjekke ind med det. Oliver! Så var vi lige med at købe sådan en McDonald's. Ja, det smagte super godt. Så har vi sparet 350 år. Vi fik det jo til 500 kroner, fordi vi ikke betalte for en bil, og heldigvis har vi taget Så skubber vi frem lidt bag nu! Skub frem! Oliver, skub frem! Nej, så det var ikke Oliver! Jamen, det er det. Kom on, Andreas! Drenge, vi spiller fodbold!
Kom. En og fortsætte! Fortsæt! Jeg får op med hovedet der! Det var ikke... Kom on, skift dig! Eller til næste gang. For begge to. Altså, vi gav jo 750 for måneden.